sweet and weary head. Night is falling, you've come to Jenny's end. Sleep now, dream of the ones who came before. They are calling from across the distant shore. Why do you weep? What are these tears upon your face? Soon you will see all of your fears. Den her, Thomas, oh, det er lige meget. Nu tager vi. Vi den for. Ja. Det er jo ikke hjælp med at køre ind i, hvis ikke vi har bælte. Jeg har det. Det er masser, mand. Har du tjekket det? Det er slot. Nå. Det er ikke en kæmpe slot. Thomas havde troet faktisk, det der, vi skulle bruge. Det synes jeg var helt fint. Men det er også totalt misvisende, at det dukker op. Thomas, du kommer det der smukke slot. Ja, det er sgu ikke til at sige, at det dukker op, da vi... Nej, hvad? Det dukker op, når du ser... Kommer det nu, eller? På hotel. Nå ja. Her på nettet. Det er jo alt det der ude på hotel, men... Det kan da godt være, det er et hotel. Nå, hotel, Karl, Kort. Der er skibe, og en lille flødkram. Og to sejls. Der kan ikke være meget vind. Okay. Den lever sit eget liv. Ja. Men det må være den her vanvittig smukke bygning, for lige det her. Ej, prøv lige at se. Drej til venstre på Rubetavn. Derefter kører ind i rundkørsel. Drej nu. Det tror du, det er noget, til venstre på Alkeland, hvor John Hunder. Det er nøjde, det kan vi se. Det er måske noget. Eller er det bare sådan et mindescenter? Et mindesmærke, mener vi. Ankommer vi Mimo i AB Gassus på højre side. Jo, helt 50 meter frem. Og det er nok det, der andet åbner kl. 10. Ja, jo.
Det der er værre ved at vinde, det kan jeg Ja. Ej, langt. Den er ligger simpelthen nok for lavt. Der kører de. Der er sådan en cykel foran. Ja. Kan du se flagen i hans dag? Ja. Op til Aalborg. Det kunne godt lide, at det skulle være. Også ude på vej til Lolle. Ja. Vi lægger jo også de dejlige. Endelig køer. Hvad så i Normandiet? Køer. Kvæg. Hvor er I nu? Hvor de sidder. Så. Der er noget sø ud til venstre, ser du til. Ja. Okay. Hvis jeg kigger på. Ja. Ja, det er der også. Der er, er det en flod, eller en stor flod, eller en sø? Der får en øl der. Ej, hvor dejligt. Ja. Så stop. Nu skulle vi da have købt noget. Der er bag. Nå, hold da. Det var totalt sjovt, da vi var i Skotland. Jeg havde egentlig sagt, at jeg helst ikke ville køre derop. Så Christian havde meldt sig, det var fint, at Claus kunne også godt tage nogle ture, så vi var dækket ind.
approach as near as possible. That is to say, if there was a ditch on the ferry route, it wasn't in Berkshire, we made the ditch. If there was a stile, we made the stile. And I left the means to their decision. The result was, whatever means they used or did not use, they didn't get any single thing out of the troops. I never inquired what means they used. Made their way towards Normandy. Well, I stood in the door of my aircraft before we crossed the coast. And it was bright enough for me to see down below. We went down to... He's in back from Bornholm. Det gør det faktisk. Det her, det kan vi sende til antikkrejl over i England. Sådan ser vejene også ud derovre. Skal det sådan en form for en landmand, så han er interesseret i at køre? Nå. Nej, ikke nødvendigt. Der kan være masser af... Fedt, man skal bare vide de rigtige steder, og med liv hernede, der, det er jo ikke fest og farver, det er jo ikke distortion. Yeah. Det er jo de mødes på det der Calvado. Det er jo sådan en cognac-lignende drik. Hvad er Calvado? Kan du huske snart om det navn, der er Calvado også? Generalkonsum er Calvado. Det her, det kan vi sende til antikkrejl over i England. Sådan ser vejene også ud derovre. Okay.
Kører forbi hele tiden, så siger til dem, der skal ikke ind der. Og det lyser jeg ikke. Kører i rundkørsel. Derefter til anden afkørsel til Privatvej i salen.
220 Canadians and 15 South Africans are honored there. Sur votre droite, le monument rend hommage aux journalistes du monde entier qui... Restaurateurs, aubergistes et rôtisseurs. Restaurateurs. Descendez ici la principale rue de Bayou. À l'époque gallo-romaine, elle constituait l'un des axes majeurs de la cité. Sa vocation commerçante s'est développée au Moyen-Âge, où il prit le nom de Rome. Vous pouvez découvrir sur votre droite Du skulle se dem, jeg tog ned på stranden i går. Det fortalte jeg dig om, ikke? Nej, ikke. Nede ved... Ved du åbenhavn? Der begynder at ske noget her. Ja, det kan jeg se. Der er et eller andet deroppe. Ej, det er jo sindssygt, de holder sådan, ikke? Om 450 meter, drej til venstre på ruten på din regning. Drej til venstre på ruten på din regning. Kan vi virkelig være så heldige igen? Selvfølgelig kan du det. Sådan, Thomas, bare klasse nu. Ça correspond grosso modo à la dotation de billets que j'ai eu cette semaine. D'accord.
better snappy. You declare it's simply copy to be there and hear the swapping smart tidbits. Open on the river. Ah oui, celle-là, ah, je voulais l'acheter. Un autre? Le MP, ouais. Han spillede bare død. It was on trumpet, it was Tina. Yeah, okay. And why do I see rainbows when I'm in your arms?
drej til højre på rute 5. Jeg har du set det her reklame? Det er kæmpe baby. Men der er selv lidt andet. Det gider jeg ikke. Vil den have Thank you, guys. I will pay you later for the copyright. Very beautiful. Det er et utroligt smukt landskab det her. Altså lige nu kan jeg kun se træer her, men hvad taler der er dale. Dale. Så har kan du sidde 20 timer.
Det tør jeg slet ikke tænke på. Ja. Ja, helt sikkert. Jeg synes, du skulle give tilbud på personligt. Just sleeping.
for mig, ikke? Og der var en stop.